Velkommen til MobilLab, en af INSEO's helt store investeringer inden for uddannelse. MobilLab er rullende laboratorier, som er målrettet undervisning inden for de naturvidenskabelige tekniske fag og inden for innovation og iværksætteri. Og I har nok alle sammen set sådan en vindmølle før, og nu kan I se, at den model, der er stillet herinde, den har 6 vinger. Så kan man fx undersøge sådan noget med, er det praktisk at have 6 vinger? Altså sådan at se sådan et forsøg, det giver sådan et ret godt billede af, hvad det egentlig er, der sker, sådan, når man kører på motorvejen, og man kører forbi de her store vindmølleanlæg. Fordi det virker sådan lidt fjernt, når det er så stort, men det er ret fedt at komme ind og se det på sådan en mikroplan. Jeg har været med i hele processen med at lave det her MobilLab og prøve at designe, hvordan det kunne bruges i undervisningssammenhæng. Og det, som jeg ser som den store mulighed med det her, det er netop at få eleverne med ud og prøve at opleve nogle dagligdags ting.